Man skal kæmpe for sine havørreder nogle gange, og man må også have chancer lidt. Herude på Rev, der er et par fine pladser. Og især to af pladserne er rigtig gode. Den ene, den kan jeg simpelthen ikke fiske på i de bølger. Men den anden ligger lidt på siden af Revet, og der vurderer det, der havde en god chance, hvis jeg bare kunne komme ud på nogle sten. Helt ude ved de yderste bølger. Jeg kom også ud til stenene, men bølgerne var måske lidt større, end jeg havde regnet med, så jeg kom der også ned igen i hvert fald. Men det er bare op på hesten igen og videre, og jeg synes egentlig, at jeg fik noget fornuftigt fiskeri derude, men desværre var der ingen fisk hjemme i dag. Det ser lidt dumt ud, det er jeg godt klar over, men jeg har prøvet det masser af gange. Der er ikke noget farligt i det, men det kan blive lidt koldt.